Så Swaggy. Goddag alle sammen. Moin. Så prøver vi igen. Uden at det forhåbentlig ikke går galt. Ja, det kan vi lave. Ja. Bare lige sådan, jeg faldt lige ned i noget lava, så jeg mistede lige alle mine ting. Så det var jo herligt. Det er dejligt. Rigtig dejligt. Egentlig ikke, nej. Jeg var lige i gang med at bygge lidt på vores hus. Som forhåbentlig var ret nice. Eller kæmpestort. Vil det måske være et bedre ord. Mhm. Jeg ved hvordan gulvet skal se ud på vores hus. Ah. Lol. Så bare sådan en ko mellem det hele. Jeg har en god idé til vores gulv. Ja, idé. Det kan vi høre på. Men jeg ved også godt hvordan det kommer til at se ud så. Det ved du så ikke. Hvad kan lige jeg fødselsdag for det? Nå. Blom, skal du egentlig ikke også optage? Nej. Jeg har aftaget lidt, men... Nej. Jeg har det fint med bare at være med ved jer her. Ja, det er fint, ja. Jeg bliver seriøst nødt til at have lavet mig en jernskov. Det her det bliver verdens fedeste hus. Det er jo godt at høre. Det er det jo. At du selv synes det. Hvis du ikke synes det, vi skal spise. Vi skal spise. Vi skal spise. Kan du holde din kæft? Hold kæft, mand. Hvor er du I bare i pisse irriterende, mand. Nå. Ja, vi kan vel klippe lidt. Nå. Kan vi blive nødt til på grund af den støtter. Nej, der bliver sgu ikke klippet i det her, det kan jeg godt fortælle. Nå. Så må jeg jo lære at leve med det. Ja. Så må jeg noget på YouTube. Ja. Sådan det er. Ja, sådan går det jo, når man siger, at man skal spise. Ja, alligevel står hun bare ude døren og snakker. Nå, det må hun jo selv om. Nå, men har du fundet noget køl? Egentlig ikke, nej. Seriøst. Sjovt nok er det det eneste, jeg kan have fundet. Så kom i gang. Hvad laver du overhovedet? Jeg finder sgu da jern, mand. Det var ikke det, du skulle. Du skulle finde køl. Okay, så skidt da. Jeg har noget lige herovre. Ja, så godt. Så kom i gang. Slap af. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Okay, det brændte så. Hold kæft. I lava. Derovre er der noget. Lige over en lavesø. Nice. Gas. Der var kun 2. Har du nakket dem alle sammen? Nej. Der vil jeg ikke lege med. Hvem var det? Creeper. Nå, okay.
Altså, hvor skulle der være noget kul henne? Fordi jeg synes, du har taget det hele. Jeg har ikke taget noget. Der er kun 6 kul. Du har jo taget alt og brugt det hele på fakler, jo. Nej. Hvor mange fakler har du? 0. Hold. Ja, du har brændt alt vores kul væk. Hold da kæft. Det har du da. Nej. Det skulle da også mere effektivt at bruge det på at brænde noget, i stedet for at sætte den til at lave, eller blive til fakler. Ej. Jeg har fundet noget kul. Jeg har ikke flere sten. Ja, jeg har 5 på mig. Fordi du har jo nakket det hele. Moin. Latterlig, der første dag Felix. Nå. Det var lige godt fedt for dem, hva'? Hvorfor? Skal de bare selv lade deres ting vilje? Ja. Du har sådan... Hvad tænker du på, siden du laver alle vores cobblestone til traps? Det er sgu da ikke mig, der har gjort det. Er det ikke dig, der lavede trappen ned ad minene? Eller trappen? Nå, jo. Ja. Det er sgu da lang tid siden. Det var ikke engang, du var med inde på serveren, mand. Og så... Ja, og så hvad? Du har sgu da nok. Jeg har ikke nok. Jeg har nemlig ingenting. Hvor meget kul har du? 23. Og hvad skal jeg bruge det til? Jeg kan ikke bruge det til noget. Nå, så skal jeg nok lade være med at finde med kul. Nej! Og der døde jeg så, det bliver jeg nok også nødt til så. Du er da ikke død. Er jeg ikke? Nu er du. Nå, men ja, det endte i hvert fald ikke i lava, skal vi sige det sådan. Nå, så må jeg lige. Hvorfor har du ikke sådan en knap, der hedder skråstreg shit home? Og så med det samme, du er ved at dø. Så er der bare skråstreg shit home. Nej, det er sgu da dumt. Hvorfor? Så kan du spawne ned. Ja, og så. Ja. Ja. Hvad laver du? Det er mine. Du står godt nok helt stille med mig, men okay. Nej, Kai! Du er ikke engang med mig. Det vil sige, at mit net det går lige om lidt igen, eller hvad? Altså, jeg mener, du står lige bag mig lige nu, mens jeg er i gang med at mine en trappe opad. Hvis det ikke er sådan, det ser ud ved dig, så... Det er det ikke. Jeg har lige nakket alle mine ting hen fra, der var jeg død. Au. Nå. Jamen, så er det nok ikke ensbetydende med net, det går. Det er virkelig irriterende. Det er kun min computer, Der har været... der går af nettet. Det er ikke min mobil, eller... Hold kæft, det er heldigt, det der. Der var heldigt. Jeg så lige noget jern. Så tænkte jeg, okay, det går lige over nakker. Så ligger der kul lige ved. Godt. Så nu har jeg en halv stack, og... Hold kæft, der er meget her, mand. Kul? Ja. Nice. Wow. Slap af. Det eneste, der er meget af her, det er bare grus.
Grus, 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 grus og mere grus. Ja, det er der her. Og hvad er klokken ved at være? Filmer du også i 20 minutter, ligesom velkøb? Det kommer vist an på, hvordan det kommer Går. til at se ud. Ja. Så lige den her episode blev kun 20 minutter, siden du døde. Hvor mange gange har du død? 3 gange? 4 gange? Ja, den er nok ved at være omkring de der 4 gange. Sådan der. Ja. Op. Sådan. Ja, okay, jeg har 58 kul nu. Ja, okay. Det er bedre. Ja, men husk nu, for hver gang du miner en... Måske okay. skulle du lige mute mig, fordi et eller andet jammer min mor kommer med det altså lige om lidt. Okay, du kan bare slukke din mikrofon nu. Nu skal vi spise. Ja, det kan jeg jo nok ikke, når mit headset ikke virker. Vel. Nej, men der er noget, der hedder Skype. Øj, du er så bævle. Ja, jeg kan da ikke bare... Ja, det er fint, vi snakkes. Jeg kan godt høre dig. Nå, okay, det kan du godt. Nå, men jeg kan gøre, hvad du kan høre mig, Blom, men det kan YouTube ikke lige om lidt. Så vi ses lige om en dag. Ja, vi ses i morgen i næste afsnit af NBR Gameplays Minecraft. Vi ses.